I min familie er det vigtigt at kunne holde sig vågen om en nat. For det er jo det tidspunkt, min far får psykisk nerve og ikke vil leve længere. Hun lige godt have lidt plads til mig, men er en seng. Så nu. Jeg kan også bare gå ned og tage en liv af mig. Det er bare at tage en kniv i skuffe, så ikke over det problem. Og så tager de svær og har kørt min bud i stykker. En sorgens dag. Særlige er de, der sørger. Og særlige er de rene af hjertet, til de skal se Guds rige. Det er kønt. Jodi. Hvad kan du have? Nu ved jeg, hvordan jeg kan gå før glad, når du ikke i. Lover du, at du ikke siger noget, hvis første del, hun lige pludselig dør? Så er det Du er ikke sket. svigtet af din himmelske far. Vil du slå hele byen ihjel, bare for at gå før glad? Og han tager dig i hånd. Når far er glad, så glemmer han at tage liv af sig. Og når far glemmer det, så glemmer vi andre at tænke over. Så har vi det godt. Så er vi en helt normal familie.